Det her er os. Og hvis du spørger os om, hvad vi gør, siger vi, hvad vi er. Mennesker, der gør noget og gør det godt. Mennesker, der hver eneste dag skaber noget, der er langt mere end bare en varebil. Et arbejdsredskab, der forbruger og forurener mindre, så andre mennesker også kan sige, jeg gør mit arbejde godt. Vi gør vores bedste, så du kan gøre dit bedste. Fiat Professional. We speak with facts.